musikken er noget, som Kasper og jeg har skrevet til diverse ting som film og dokumentar. Og Martin har jo taget de her fantastiske portrætter af flytningen. Og fordi vi kender hinanden, alle tre, så blev vi enige om, at det kunne være super fedt at lave sådan en sammensmeltning af de to ting. Brian og jeg startede for en del år siden faktisk med at begynde at flirte med det her med at lave filmmusik. Altså Brian og jeg havde sådan en stor idé om, at det kunne være fedt, at filmmusik var noget, der ikke kun var i film, men også ligesom kom ud og blev virkelig gjort på en eller anden måde. Jeg har gennem mere end 2,5 år fulgt og filmet flygtninge rundt omkring i Europa, og det er en del af det materiale, der bliver brugt i den her audiovisuelle performance. Jeg bevæger mig et krydsfelt mellem dokumentarisme og kunsten, helt bevidst for at se, om man kan skabe nogle åbninger, der gør, at tingene trænger ind på en lidt anderledes måde i forhold til, hvordan folk ellers læser om det i nyhedsmedierne. Det fylder så meget i vores virkelighed nu, at vi hører om flygtninge, og det er hårdt, og det er som om, det praller af, men det, som musik kan, det er jo at have den her undertekst, det her sådan følelsesprog, som ligesom kan åbne op for nogle andre kanaler, som kan nå dybere ind i folk. Vi minder folk om, at der er rigtig meget elendighed, og der må ikke gå inflation i ansigter, som nogle af de her børn viser. Altså, det er levende, ægte mennesker, som har virkelig svære liv. Det tror jeg måske er det, som jeg synes er vigtigst at sætte i fokus.